Du lytter til dagens episode af Fight Talk med din vært. Fight Talk er sponsoreret af Pluto TV. En gratis online streamingtjeneste, hvor du både kan se film, tv-serier og du kan se live tv. De viser både reality tv, de viser livstidsprogrammer og så viser de en masse sport. Og her tænker jeg selvfølgelig på kampsport. De viser både MMA'erne, de viser Danish Fight Night og en masse andet fed kampsport, direkte til dig hjemme i stuerne. Du kan downloade deres app eller streame det direkte på din smart tv, så du kan altså både se det på din computer, din telefon og din tv hjemme i stuen. Helt uden oprettelse eller log ind. Stream nu, betal aldrig, og lad os så komme videre med podcasten. Hey Fightfans, så er jeg endelig tilbage med endnu en episode. Det er episode 47. Jeg tror, vi er oppe på omkring episode 20 af den nye sæson af Fight Talk. Og i dag, der skal vi snakke rigtig meget boksning. Vi skal snakke professionel boksning, ubesaget bokser. Jeg har nemlig besøg af den 24-årige professionel bokser, Hamza Hussein. Velkommen til Fight Talk. Ja, tak. Og tak fordi du gider at uh, give dig tid her i din uh, forberedelse til din næste kamp, og, uh, og lige tage lidt, uh, lidt tid at komme herud i studiet og, og besøge mig. Du er, som sagt, som jeg sagde lige før, du er 24 år gammel. Du kommer oprindeligt fra Husum, hvis jeg har uh, researchet. Jeg er Du er opvokset i Tingbjerg. Men bor i til Husum nu. Bor i Husum nu. Og, uh, og du er under uddannelse som maskinværsnelev. Ja. Da. Og så er du professionel bokser i en, øh, i en ung alder. Ja. Øhm, kan du ikke prøve lidt, øh, for dem, som ikke følger med i boksning, og som sidder og lytter med herude, sådan sætte det på ord på, hvorfor blev det lige boksning? Hvad var det, der gjorde, at, at du kom ind i boksningens verden? Ja, det kan jeg lige fortælle om. Det startede med, da jeg var 7-8 år gammel, da min bror han øh, begyndte ud i Bisbjerg Boksegruppe under Jean Smykker. Så tog han mig med, med, du var sådan et par gange om ugen. Bare for at kunne prøve sådan få bevæget mig lidt, og så videre. Og da jeg så fik prøvet det, så fangede du mig. Jeg fik bare den der adrenalin i mig, og også under sparring og så videre. Det var, sådan, det, var, det var fedt, også fordi jeg så meget op til min bror, og jeg ville gerne være ligesom ham. Så det var sådan, jeg følte mig, at øh, jeg kunne komme et øh, skridt tættere på ham, og være sammen med ham mere. Så det var både forholdet til din bror, men egentlig ja. også det, det gav dig at være ved boxringen. Ja. Hvordan, hvordan, oplevede du det her med, med, adrenalinen i sparring og sådan noget i så unge en alder? Fordi det er jo ikke, hvad kan man sige, når man ikke er blevet teenager nu og sådan nogle ting, så er det jo ikke noget, man normalt snakker om i børn i den alder. Hvad var det, der gjorde at det, lige fangede dig? Ja, men når man ser, mis, når, da jeg så min storebror øh, spare og bokse og så så følger jeg bare sådan, der et eller andet, der brændte i mig. Du, så et eller andet, der er tændt i mig. Jeg tænkte, jeg vil også gerne prøve. Og så prøvede jeg også at bokse, som han gør, med hænderne noget, ligesom Prince Nassim Mohammed og så prøvede jeg med nogle på min alder. Og jeg så, at jeg kunne godt, og det gik meget godt for mig. Så tænkte jeg, jeg tror, det er det, jeg gerne vil. Men senere hen, da jeg var omkring 10 års alderen, så fik jeg ikke lov af min far til at bokse kampe og så videre. Det gik meget godt under træning, men jeg fik ikke lov. Så tænkte jeg, lad mig lige prøve noget fodbold, det drog. Jeg fik prøvet det, men så så jeg, tog lidt mere på, end hvad, jeg var. Og så tænker jeg, nej, det, det er ikke noget for mig fodbold. Det er bare hyggefodbold med vennerne. Det er fint, men... Og spille fritvedtænd i skolen og e, sådan noget. ting. Ja, e, <laughs> præcis. Og så tænker jeg bare, det er voksning, der, der er vejen frem. Det, det, det er min drøm. Ja, fordi det er, jeg sidder sådan, og øh, jeg, jeg læser jo lidt op på dig. Jeg har jo set dig live her i de, i de senere kampe til, til Danish Finals ude i Royal Arena, så, så der har jeg ligesom kendt, kendt til dig for det, men jeg kender ikke rigtig din fortid. Og når jeg inden sådan har læst lidt op på dig, så kan jeg se, at du jeg tror, det var 2013, står der noget op, du startede der, hvor du egentlig først bokser i 2018, og det er så, fordi ja. din far ikke ville have, at du skulle boxe. Ja, min far, han, han, har altid sagt til mig, du må gerne træne, spare og så videre, men kampe, nej, fordi det, man skader sig selv og så videre. Han er bange for, at der sker et eller andet. Men, men din store var jo. Ja, ja, men min bror havde også en kæmpe kamp med min bror. Okay. Hver gang han skulle bokse dagen, så fik min, min bror lige en lektion i en time eller to. <laughs> men det er jo også kærligheden for, for, for ens far, og man vil selvfølgelig også skal passe på sine børn. Ja. Hvordan, hvordan har han det med i dag i begge to bokser? Eller, eller din bror, der er stadigvæk også, ikke? Ja, han, ja, ja, også han er stadig. Også stadig aktiv, ja. Han er faktisk meget stolt nu. Ja. Han, øh, jeg har fået overbevist ham, da jeg, inden jeg gik uh, professionel så havde jeg jo lige to kampe til nybegyndende kældingsmesterskab, og så Gilde tror jeg, det var. Ja. Den bokser, og jeg stoppede begge mine modstandere, og så gik jeg professionel. Og så viste jeg en rigtig god kamp til, og så blev jeg faktisk overrasket over, hvad jeg kunne. for ja. det var først der, jeg sagde til ham, at jeg bokser kampe, så mine første fem kampe har jeg ikke fortalt, at jeg bokser kampe. Okay, på den måde. Ja, du så du har simpelthen øh, skjult hans ned i en tæske Ja Jamen, ja, det var også en af grundene til, at hver gang jeg bokser en kamp, så prøvede jeg at undgå at blive ramt sådan så at jeg ikke havde nogen mærke på andet. Ja, ja, okay. Lige præcis. Min første kamp, der var helt kritisk. <laughs> kan du prøve at fortælle om det, bare sådan for at give et billede af, hvad, hvad det var? Øh, jo, min første kamp, der mødte jeg en, der var 3-0. Uh, en fra champs camp ude ja. i Ham der Jeg tror, han gik bort her for ikke så lang tid. No, okay. ja, jeg, jeg, jeg kan ikke lige huske, hvad han Nej, nej det Men uh, han var virkelig særlig Han var ældre. Ja. Du, så han var fuldvoksen. Jeg var lige blevet 18-19 år, 18 år gammel. Så bare går jeg ind og bokser med ham. Første omgang går det meget godt. Jeg styrer det, holder ham på afstand, vinder den øh, helt klart. Ja. Anden omgang så bliver jeg ramt af nogle urenslag i baghovedet, så tænker jeg bare, nej, det, det skal jeg ikke. Og, så, og jeg kunne mærke, at jeg blev rystet. Og en gangen så rammer han mig i baghovedet, og så trækker han mig ned. Og så tænker jeg bare, shit. Det. Og så kan jeg bare høre at min bror Ali og min træner, de råber bare i baggrunden, og, og Ali han begynder bare at svine mig til det. <laughs> Så, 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 tænker jeg bare, så går jeg op og kæmper en hård anden omgang. Føler at jeg, taber den. Mm. Ikke noget der. Så sidder jeg der mellem anden og omgang i pausen. Så sidder jeg bare der og tænker, er det virkelig det her, jeg vil? Jeg så tænker, jeg får mistet jernceller, mm. Jeg får ændret ud af det. Det er min ja. første kamp. Det er nu eller aldrig. Nu skal jeg vide, om jeg vil gøre det. Eller skal jeg stoppe og så fokusere på min skole. Så sad jeg der, og jeg, min bror og min træner, de sidder bare og råber af mig og jeg hører intet af det. Det var bare en, min egen tanker. Så til sidst, så lige en ringe klokke, så tænkte jeg bare til mig selv, nej, det er det her, jeg vil. Jeg kan godt, og jeg skal nok vise, hvad jeg kan. Så går jeg op, tre omgange, og så giver jeg den bare alt, hvad jeg har. Vi begynder at bare at slås, det blev bare helt rodet. Ja. Så stopper dommeren også, og så siger han til os, boks lige ordentligt. Så fokuserede jeg, den, fik jeg lige en dyb vejrtrækning, så tænkte jeg, okay, lad mig fokusere. Han skal ikke bokse, som han vil. Jeg skal boxe, som jeg vil. På din præmisse. Ja, lige ja. præcis. Og så begyndte jeg at bokse. så uh, slår jeg et to, trækker mig tilbage. Han, uh, han, miser, slår ham tilbage. Jeg vender point på den måde. Så nogle af gange, hvor han slår, så, går han, uh, så dykker han for langt ned. Og så lægger jeg mig på ham. Så tænker jeg, uh, jeg udnytter det. Ja. Så mister han, så, uh, så trækker de point fra ham osv. Så, videre. så det var, jeg bokser, som jeg vil, og fik ham ind i min game og jeg vokset hans. Nej, nej, lige præcis. Og det er jo også... Ja. Før de egentlig måske have gør professionelt, hvis de overhovedet det. Ja. Øhm, hvad hedder det? Men, men det, som jeg hvad kan man sige, genkender i det, du sidder og fortæller her, det er, at du har en eller anden form for, jeg vil ikke sige vildskab, men du har en eller anden drive, som man også kan se, den måde, du bokser på i dag, det pres, du lægger på dine modstandere. Hvis det, at det har eksisteret allerede fra starten af, hvor stammer det fra? Er det noget familiært, eller er det noget sådan, øh, du har for, for barnsbindende, at du bare har et eller andet drive, du kan finde frem? Jeg tror, det er fordi, min far, han har selv var, han er gået til karate. Ja. Kinko, kinko shingai. Har, ja, går, shingai. Ja, ja, Shingai, tilbage i Irak, Okay. Og han har været virkelig god til det. Og så min bror også, han har gået til kampsport, siden han var lille. Sammen med min anden bror, okay. som der er lidt yngre end Ali. Ja. Og det har bare sådan ligget, at jeg, jeg ikke skal skuffe den Jeg skal ikke blive set ned på. Nej, så du, har du, du har set op til dem, ja. men vil gerne også vise dem, at du kan. Ja. ja, at de ikke skal se mig som en lille dreng, der ikke kan noget. Så da jeg, Hver gang jeg går ind og sparer eller kæmper, så skal jeg ikke vise svagheder. Fordi jeg ved, at min bror er der. Han er i min ringhjørn. jeg ved, at han er der. Og min far, han sidder og kigger derhjemme. Og jeg har bare den der... Jeg skal ikke se svag ud foran dem. Fordi jeg er ikke en lille dreng, et lille barn foran dem. Og hvad prøver at vise, at jeg er voksen foran Hvad betyder det for dig at kunne, kunne... Hvad kan man sige? Nu stiller du dig selv. Du stiller dig selv på, op på en platform, hvor du udstiller dig selv på en måde. Det kan man jo ikke undgå, når man stiller sig ind og skal kæmpe, så udstiller man sig selv. Hvad, hvad er det, det gør? Er det det familiære, eller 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 er det stoltheden i at kunne vise din familie, at du er øh, uovervindelig? For det er du lige nu efter som du er Hvad er det, <coughs> hvad er det, der gør? Er det er det vigtigt for dig at have den følelse? Mm, det synes jeg, det er, fordi ja. når man først får den følelse at at oh, det er okay, at jeg lige trækker mig lidt tilbage, og det er okay, at jeg lige taber en kamp, så begynder man bare du, så bliver det bare sådan for føler at det sådan ud fra jeg har set for folk, så bliver det sådan en vane, du eller de mister den der fighterjært, hvor de vil blive ved med at kæmpe. Og det er det, jeg ikke vil prøve at få. Jeg vil gerne bare hele tiden have den der fighterjært. Hele ja. tiden give alt, hvad jeg har. Lige mod, hvad der sker. Om jeg så er være død ind i ringen, så bliver jeg bare ved. Jeg skal ikke have nogen mulighed. Jeg skal slet ikke have tanker om, at jeg taber. Så det er bare at nice en... alt, hvad jeg har. Og det, er jo, og det bringer mig nok lidt til det næste det er ikke et spørgsmål, sådan et emne i forhold til at snakke om, inden vi går videre i forhold til en karriere. Fordi, der er jo mange, der snakker om det her med mindset og den, den, mentale tilstand, når man går ind og går ind og, og skal vise, at det er mig, der skal vinde. Fordi et er, at man er en bedre bokser, men man kan godt vinde, selvom man ikke nødvendigvis er den bedste bokser, der, der, står ind i ringen, fordi man har vilje, man har troen på sig selv. Du har, i min optik, når jeg ser dig gå ind, så har du et glimt i øjet, du har en fokus på, hvad det er, du gerne vil. Øhm, og jeg er meget nysgerrig på, hvor, om, om den bare er om det er det i forhold til din bror, og din far eller om det er noget der bare ligger helt naturligt i dig at have den her, øh, hvad kan man sige det her drive, hvor det ligesom er opstået. Det er det, mening, det jeg spørger om. Ja. ja. Jeg tror faktisk det ligger bare sådan, det ligger i mig, men at det med min far og min bror det er et boost ekstra. Men ellers så ligger det. Jeg, jeg føler jeg har haft det siden jeg var lille. Okay. Og det gælder ikke kun omkring boksen, men det, det er kan, også i andre om, ting i livet. Andre, hvor, ja, ja. Så har jeg den der. Jeg giver ikke op. Ja, det, skal bare blive ved. Det er en mentalitet, og det tror jeg, at, at hvad kan man sige, vi, snakker, vi har snakket med rigtig mange, som har været inde i studiet omkring det her med den mentale tilstand. Og jeg har også selv stået i nogle kampe, hvor jeg mentalt ikke har været der, og det har nok også været nogle af de kampe, jeg har tabt, fordi man ikke har, jeg ikke kunne tænde det der. Men det virker som om, du har det i dig sådan hele tiden, og ja, du, ikke men... har, du har ikke troen på, at, at du kan tabe faktisk. Du tror lidt på, at du bare... Jeg har, jeg har den idé, sådan, for eksempel, når jeg skal til kamp, og jeg får at vide, at jeg skal til kamp, det, inden jeg starter min hårde træning, så tænker jeg sådan, så jeg bliver ikke nervøs om min modstander, eller noget som helst. Jeg bliver nervøs, og for min egen skyld, jeg tænker, hvad nu hvis jeg taber? Hvad nu hvis jeg ikke gør det godt nok? Hvad nu hvis du, jeg gør et eller andet forkert, ja. hvis jeg ikke træner hårdt nok? Men hvad gør du så ved det, skulle jeg til at sige? Så Fordi begynder... det er jo panker, der kan blive negativt i dig selv. Ja, men det, er negativt lige de første to dage, så bruger jeg det, som Mike Tyson altid siger, brug frygten til, til din egen styrke. Du ja. bruger det, gør det til din ven. Det, det jeg gør, det er sådan, jeg tager det til mig, tænker okay, jeg kan tabe, jeg kan gøre nogen forkert, jeg kan ikke træne hårdt nok, fint nok. Jeg begynder at fokusere, det er det, der begynder at motivere mig, og så begynder jeg at steppe op under træningen. så begynder jeg virkelig give den gas, mm. og tænker, og så under, under træning, hvor jeg så giver den gas, så føler jeg okay, nej, jeg har det i mig. Og især 5-6 uger før, hvor du var kamp så begynder man for Men, alvor at, yeah. og være der. Og så kommer personen. mentaliteten af altså sig ja. selv. Okay. Det giver rigtig god mening. Jeg tror, det er lige det, du nævner, det med Mike Tyson også. Det tror jeg er en meget god, øh, sådan, øh, hvad kan man sige, en meget god måde at forklare det på. Det der med at gøre, gøre frygten til din ven og bruge den i din kraft på ligesom at, og, og, at, sætte dig selv op til gamle. Og det tror jeg, der er, der er nogen, der kan. Der er også nogen, der har svært ved det. Og måske har svært ved at slippe de der tanker, som du selv snakker om i starten. Hvad nu, hvis jeg taber? Hvad nu, hvis ikke jeg præsterer godt nok? hvis man lader det få overtage i sådan den mentale del af det, så kan det godt have en negativ effekt på, hvordan du også præsterer til træning og alt muligt andet. Lige præcis, men jeg tænker bare altid, du, man, kan, man er nervøs, man er bange for, at man, man taber osv. Men ja, fint nok. Men du ved godt, man ved jo selv godt, hvad man kan. Mm. Man har Nej. jo ikke trænet for sjov. Nej? Man har ikke svedt al den tid og kæmpet og været faldet om osv. under træning. Man har givet alt, hvad man har givet. Og så op til kampen, så har du gjort alt det, du kunne. Og så skal du bare stole på dig selv og på dine nævner. Og så skal du bare vise, holde hovedkold og gøre dine ting, som du har trænet i så lang tid. Det giver, det giver rigtig god mening. Det, det er fedt at høre ham, så det er også fedt at høre, at du i en alder af 24, og det er jo ikke fordi, du er ikke langt i din professionelle karriere, okay? ja, du har mange gode år endnu, og det er fedt at høre, at du allerede har en mentalitet, som er som er stærk, for nogen opbygger det også over tid, og bliver stærkere i, og så møder noget modgang, og man snakker også nogle gange, at kan være med til at modne en. Ja. Øhm, du er, øh, nu skal lige tænke mig, du bliver dansmester i 2022, du går pro i 23. Nej, jeg gik pro, faktisk inden jeg blev danmarksmester. Så du nåede faktisk at have den første professionelle kamp, ja. og så fordi der er den her overgang, ja. At du går tilbage og kæmpe, kæmpe amatør, ja. eller kæmpe under øh, olympisk boxeregler, og så gå op og være professionel også? Lige præcis. Okay. Du har dine første to pro-kampe i Tyskland. Ja. Kan du ikke prøve lidt at fortælle om, hvordan hvordan det, øh, otte amatørkampe, eller det har så været syv, før du går pro. Hvordan kommer man allerede på tale der til at sige, nu går jeg, nu stepper jeg op på næste niveau, og allerede begynder at blande mig i, øh, i de professionelle rækker? Grunden er faktisk, at da jeg blev tænkt at gå professionel, det var meget tilfældigt, fordi jeg har jo trænet hele tiden sammen med min bror, og set, hvordan han træner, også bare med nogle gode folk, gode mennesker. Så jeg har haft hård så jeg har også set, hvad jeg kunne, og jeg har godt hamle, hamle op med dem. Så da Ali han skulle bokse med min storebror, han uh, skulle boxe sin tilkamp på GBA i Tyskland, så bokser han den, og så vinder han den. Hans, uh, hans modstander står ikke mere efter 6 år, eller 8. år omgang, så gør han ikke mere. Så vinder Ali sine uh, billeder, og så var der bare den der følelse. igen ja, yeah. ja, ja. så sagde Robert Larsen til mig. Han sagde til mig, til, så har det din tur snart. Så jeg sagde, ja. Så sagde, det skal jeg, jeg skal blive brugt Han sagde til ja. mig, har du dit pas med? Så jeg sagde, ja, det har jeg. Han sagde, hente. Så sagde, okay. Så tog vi over til Mario, ham der var promoter eller yeah. matchmaker. Ja. Så tog han lige billedet, så fik han lige ordnet det, så... Og så var du ellers i gang med ja. Så lige, jeg, så siger de til mig, du har kamp mig måned. Så tænker jeg, okay imod det var en ukrainer, som øh, en, øh, en, bokser fra øh, vores klub havde bokset mod. Okay. Og han havde tabt, ikke? Ja. Han blev slået ud i første omgang. Så tænkte jeg, jeg skal nok, jeg skal nok tage den. Ja. Og jeg vidste godt, hvem min modstander var, så havde jeg lige, jeg tror, et halvt år til at træne op. Til at træne op til det, og ligesom, for der ja. Det er du fra, i olympisk boksen, der er det 3x3. -3. Ja. Og din første kamp var hvad? Fire omgang. Fire omgang af tre måneder Ja. Okay, og hvad bokser du nu? Øh, nu 6, skal jeg bare til omgang. Seks omgang, okay. Og det er jo det der, det har vi også snakket om før, men det kan vi også snakke til igen. Det er jo, når du så går ind i de professionelle rækker, så starter man på 4, 6, 8, 10, og så tager ja, man op og bygger op af, at kampen bliver længere og længere, og på den måde skal man så også selvfølgelig være i bedre form, end man er til at starte med. Ja. Øhm, hvordan var det lige pludselig at gå for, øh, kunne du, var der en forestil, var der et større pres, var der... Øh, var der en anden tankegang omkring din træning, når du lige pludselig nu skulle have din første professionelle kamp? Nej, faktisk ikke. Øh, fordi jeg har altid haft den der tanke. Jeg har altid set øh, professionel boxing. Jeg har ikke set så meget amatørboxing dengang. Da, siden, siden, jeg var 8 år gammel, har jeg aldrig set amatørboxing, udover når min bror boxede. Og, og jeg var sammen med ham til stævnen og så videre. Så da jeg, hver gang det, jeg så på YouTube, det var altid professionel boxing. Mohammed Ali, Roy Jones, Mike Tyson, Marvin Hagler, alle de gamle bokser, der plejer jeg hele tiden at se. Og så jeg kiggede meget på, hvordan de trænede, deres træningsplan, du, ved, deres, uh, der, når de snakker om deres kampe og du, ved, deres interviews, og jeg hører deres mentale tankegang. Mm -hmm. Og det tror jeg til mig, fordi jeg ved, okay, det er tre omgange, jeg er amatør, men man skal kunne boxe, eller, kunne spare, eller holde sig til, til flere omgange. Ja, flere omgange, ja. 6-8 omgange. Så jeg, jeg prøvede altid og spare dobbelt så meget på høj, med høj intensitet. Som du skulle bokse. Ja. Yeah. Yeah. Så, du, så da jeg, så gik jeg ind i, ind i amatør, bokse de tre omgange. så kunne jeg, jeg følte ikke, jeg var træt. Jeg, jeg, havde masser af energi. Og så da jeg gik op til professional de fire omgange, så boksede de fire omgang. Jeg kunne godt mærke, at jeg blev træt, fordi min han også var i god form, og han pressede. Det var Men, et andet tempo yeah. og en anden teknik, tænkte jeg yeah. også. Ja. ja, lige præcis. Det var med, at de fokuserede lidt mere på hårde stød ja. end flere slag. Og hårde stød tager også meget energi fra, Helt fra kroppen. Det er der ingen tvivl om. Så, <coughs> så du så gik jeg op og boxede de fire omgangs, synes ikke, det, det var så hårdt, som det var, som jeg havde regnet med, du, og som folk havde sagt osv jeg voksede til fire omgange. Det gik meget godt, fordi jeg havde trænet så hårdt op til den og gjort mig klar til det. Nu snakker du om hårde slag og sådan nogle ting. Du kæmper, kæmper også med mindre arm til handskerne. Ja. Kunne du mærke på, var der mere bund i, i når du blev ramt? Ja, det, ja. der er forskel. Der er, <laughs> det er forskel. Der, der er meget hva, forskel. Hva, var der, sådan, var der noget, der gik igennem din, din altså, hvad kan man sige, den første kamp og de første var slag, var der noget sådan i tanke, der tænkte, fuck man nu nu står jeg her nu er det alvor nu er der så, nu er der mere kraft og saft i, i det her der er mere bund i slaget måske? Æ, faktisk ikke det var faktisk i tredje omgang ja. der kunne jeg jo mærke at jeg bliver ramt med en øh, højere et par gange i træk ja. og, og det var faktisk det dårligste der skete i kampen du, for mig du. Ja. det var der hvor han han næsten havde vundet runden men jeg fik den tilbage i slutningen af omgangen. Okay. Men han rammer mig med overhanden, og så kunne jeg bare mærke, at jeg tænkte, shit. Jeg tænker, der var, så, Ja, var et tryk jeg, jeg, jeg bare, sådan nogle der skal jeg ikke blive ramt af, fordi det, det er nogle hårde støde, man bliver rystet af dem. Det er der ingen tvivl om, og det, og det tror jeg også, at jeg sige, nu højere... Nu højere man også kommer op i vægtklasse, hvor mere vægt der er bagved. Nu er jeg ja. selv heavyweight, og du er cruiserweight. Det er ja. 90 kilo, cirka, det er det? 91. 91 kilo. Øhm. Der er, der er, der er, noget grus bagved, og hvis, hvis du står rigtig på fødderne og kan lide kraft med slagene, så er der altså, så er der altså meget bagved, bagved sådan nogle slag. Øhm, og jeg tænker også sådan, og det nævnte jeg jo også lidt før, det, det jeg tænker jeg også, at vi sådan kan komme lidt ind på det der med, fordi du har i min optik en stil, der er meget, du er meget fremadgående, du, meget, du lægger stort pres på. Øh, du er også hurtig på fødderne, men jeg forestiller mig også, at det, nu har jeg jo ikke set din første kamp, nu har du set det lidt senere her i, til Danish Fight Night, mm. men har du sådan en følelse af at du på en eller anden måde engang måtte også godt tage nogle slag fordi du har den fremadgående stil du har? Ja, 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 det prøvede jeg i første, min første kamp. Der kunne, jeg, der beviste jeg, sådan, det kunne jeg sige for mig selv, at jeg godt kunne tåle og modtage slag. Ja. Og men jeg tænkte, det skal jeg jo undgå, fordi det er ikke godt Nej. For, for hvis jeg skal have en lang karriere. Både og, det, ja. og, en øh, god sund... Jeg skal, have min, jeg skal have min hjerne med mig Så skal jeg ikke blive ramt så altså. Så det, det er stadigvæk noget, jeg fokuserer på, ikke at blive ramt for meget. Så ja. Sådan om jeg kan tåle det. Det er fedt, at jeg kan tåle det, men, det er ikke, men det er ikke noget, jeg skal satse på. Nej. For man ved at aldrig lige pludselig så kokser hjernen. Jamen, øh, og det er rigtigt, det er, jo en, det er jo en risiko ved et kontaktsport, som den her. Det jo også der vil ske ved alt muligt andet, at man, man falder og får en hjernerudsel, gør, man, man, at det går galt. Men der er ingen tvivl om, vi sætter os selv ud for en risiko, der er højere en, en gennemsnitsdansker, eller en gennemsnitsmenneske øh, på jorden her, i forhold til, at vi får meget impact. Ja. Og der er ingen tvivl om, at hvis man kan være bevægelig og undgå og slippe slagene og alle de her ting, så, så står man bedre, men der er også bare nogen, der kan det, som du gør, at går frem i det. Og en gang imellem leder man også nogle slag på vej ja, øh. man. man kan ikke undgå det. Du vinder de første to kampe i Tyskland, det er samme sted i Tyskland under ja. sammen med promoter, eller, eller ham. Ja, øh, matchmakeren. Matchmakeren der. Øh, så kommer du på tale til Danish Fight Night du øh, begynder at blive omtalt, tror jeg er det anden kamp du har, eller første kamp du har, med de her Tomorrow's Champions, som øh, Bettina Palle så pænt øh, døber dig, og Torbjørn Bodyguard, som du møder i din første kamp, ja. og, øh, og Mathias Hansen. Øhm, Torbjørn kommer jo selv fra en amatørkarriere. Du har også selv været amatør. Har I, har I stødt på hinanden i amatørtiden, eller mm. var det bare et tilfælde i løbet, jeg to, der skulle møde hinanden Men, i, et, i et dansk opgør i, i første bare, kamp? Det, jeg tror bare, det var helt tilfældigt. Ja. Jeg havde hørt ikke hørt, men jeg havde set ham, fordi jeg havde sparet lidt med dit liv. Ja. Inden jeg gik Ud fra, at der er træner hos Mikkel Kessler? Ja, ja, det er præcis. Så havde jeg sparet med dit liv, og så, havde jeg, så følger jeg ham på Instagram og så videre. Så havde jeg set... Så lå jeg... Da, da jeg så Torbjørn, så tænkte jeg, jeg har set det ansigt før, men jeg kunne ikke rigtig huske, hvor mm. Men så, så tilfældigvis, så kom jeg ind på dit livs uh, Instagram igen, så så jeg, at du, han er sparringsmand, så tænkte jeg, det var der, jeg havde set ham. Okay. Så det var det, var det Så du kan ikke rigtig noget til om ellers, det var, at, at, Bettina kommer med det her tilbud om, at I kan møde hinanden til, en, uh, til, til, et rent uh, dansk, dansk opgør i, i boksning? Nej, slet ikke. Ja. Okay. Hvad var dine tanker? Fordi din mentalitet, som vi sådan hele tiden snakker, det var bare, at jeg, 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 går ind og vinder. Var der, følte du, der var et andet pres, vi lige pludselig skulle være på hjemmebane, Royal Arena, måske flere mennesker, der kender dig, kontra de to kampe, du har haft i Tyskland? For mig personligt tror jeg, at jeg vil nok være sådan lidt mere ikke nervøs, men sådan, der er flere øjne, der hviler på en. Fornemmer du det? Havde N du den følelse, da du gik ind til din, øh, til din tredje kamp? Ja, jeg kunne mærke at lige, da jeg kom ind. I det tæppet? Ja, ja, lige præcis. Så kunne jeg bare mærke på hele publikum. Fordi jeg, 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 i Berlin havde det, var der... Min første kamp var der corona. Ja. Så der var ikke rigtig så mange mennesker. Anden kamp var der omkring 600 mennesker. Det var fint nok. Det var, det var en lille teater, men der var, jeg kunne godt mærke, at der var pres på. Der op. var stemning stadig. Ja. ja. Men Røgle da jeg kommer ind igen til uh, du var tæbe, eller du var tunnelen. Ja. Og så sagde jeg bare, at alle de mennesker, der var der, der var bare sådan... jeg, gik, jeg fik lige den der wow. sjov, tænkte jeg bare, okay, nu skal jeg give den gas. Der er mange, der er mange mennesker, jeg skal bevise, ja. hvad jeg kan. Og især for min, uh, min familie og venner, der kommer for at se mig, ikke? Ja. Så tænkte jeg bare, det er nu. Og det var det jo så også, fordi det går du ind og gør. Du går ind og vinder over, over Torbjørn over fire omgange, så vidt jeg husker rigtigt. Ja. Det var en, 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 hvor du vinder i en anden decision. Ja. Kan du ikke prøve sådan lidt at fortælle lidt om den her kamp? Fordi lige pludselig så står du nu på hjemmebane, eller så tæt på hjemmebane, du kan komme. Øh, møder, en, møder en anden dansker, og din karriere sådan for alvor begynder, fordi du netop bliver hvad man sige, bliver omtalt i, på danske medier, og gennem Bettina Palle og Dennis Feinheit, så begynder din navn sådan for alvor at blomstre lidt mere op, og folk begynder lidt at snakke om, hvem er, den her unge bokser, som, som, er på vej frem. Havde du sådan selv en følelse af, at, at, at kampen var din for start af, eller, eller boksede I lige op til at starte med, for jeg kan ikke selv i huske den. Øh, til starten med var jeg, jeg tror, jeg var lige lidt for afslappet. Lige, jeg tror, de første 30 sekunder var jeg lidt for afslappet. Der tænker jeg, jeg har ham. Og så rammer han mig med, jeg tror, det var et, to, to lige, stod. Han rammer mig, men det var ikke helt 100%, men han, han, lige at trække mig lidt tilbage. Og så vækkede, mig, det mig. Så tænkte jeg bare, okay, jeg skal ikke blive ramt. Det var, fordi jeg, stod, jeg havde bare lige lidt for afslappet. Og så tændte jeg bare op, så begyndte jeg derfra og så sådan at finde ud af, hvad, hvad jeg skulle gøre. Og så fandt jeg nogle åbninger på ham og så videre. Og så kunne du stille og stå ja. ind på ham og, ja. og få det til at være på din så, så, så faktisk den første omgang, det var den tætteste omgang. Okay. Og så efter, så havde jeg så, så bygger du det stille og roligt op til, ja. Ligesom, at kunne få til at løse for dig, så, ja. så sejren kunne komme på den her måde. Ja, lige præcis. Når I, så, øh, når I så går hjem efter sådan en kamp her, for det må sige, nu er du sådan for alvor på vej frem og, og bygger det stille og roligt op, hvor du får nogle flere kampe under Bettina, øh, eller under Danish Fight Night. Øh, begynder I så ligesom at lægge nogle strategier, nogle planer for, hvad er det, du... Fordi man skal blive ved med at udvikle sig, man skal blive ved med at blive en dygtigere boks og blive en bedre boks, det man kan. Ja. Måske også arbejde på nogle af de ting, hvor man er dårlig, for der er nogle steder, vi godt kan blive bedre. Det, det er jo lige meget, hvor, hvor langt man er i karrieren, så bliver ved med at udvikle sig. Lægger I, nogle, lægge I nogle planer imellem hver kamp? Fordi der har alligevel ikke været super lang tid imellem, var det 3, 4. Og 5. Så holdt lige en telefon også, det går nok. Altså det. det er første gang, tror jeg. Det, det var ny. Jeg det er også nok. Jeg, jeg, jeg synes, jeg havde sat det. <laughs> Nej, det, det er før nok. Det kan være, at din de bror, der spørger, ringer og spørger, om, øh, om han kan være med i på et øh, live-call. <laughs> Nej, det er fint. Hvad hedder det? I begynder sådan stille og roligt, og, øh, og du begynder at have flere kampe på, til Dennis Fight Night. Begynder sådan at nogle, nogle lidt, sådan lidt længerevarende planer for, hvad er det, der er målet lige nu og her? Nu ved jeg, at du har skrevet kontrakt for nylig, og en længere kontrakt med Bettina. Ja. Men i starten var der ligesom et mål eller der hvad du gerne ville vise for at og... måske få den kontrakt, du har fået nu. Mm, jeg træner, ja. som typisk, som jeg er, så uh, træner jeg bare, og jeg ved godt, der er altid noget at arbejde med. Så at mit fokus har altid bare været at forbedre mig selv, forbedre de ting, som jeg gør forkert, som jeg er så stærk i. Så det har bare hele tiden været at forbedre mig selv, forbedre mig selv, blive bedre. Og så så jeg det, som det kommer. Med, med Men hvad så? Er det, er det, din bror, eller er det Robert, eller er det Osama, eller er det, det er faktisk Idris, der, der, ligesom vælger? Fordi der er ligesom en, der det er Robert, der er hovedtræner? Æ, Robert var hovedtræner. Var hovedtræner. Ja. Okay. Indtil, det var faktisk indtil sidste år, og så blev Osama min hovedtræner okay. efter oktober sidste ja. år. Okay, så, så det er ligesom ham, der ligesom, altså, man sige, beslutter øverst yeah. om, yeah. hvad, er det, der, hvad er det, der skal arbejdes med, yeah, som, du skal, og så har du i det, så din bror med over os. Ja, yeah, Ali, han er, han er der altid. Han, yeah. han, snakker, han snakker altid med mig. Okay. Jo, når vi... Og, vi... I træner også sammen? Så? Ja, vi træner også sammen. Okay. Øh, der er lige noget størrelsesforskel på yeah. <laughs> jer to så det er også uh, nogle gange, selvfølgelig kan man godt køre sammen, det, det er der ingen tvivl om, men, uh, men jeg forestiller mig også, at du skulle ud og have noget sparring nogle forskellige steder. Hvor, hvor gør du det hen? Hmm, eller hvad det, hiver I folk ind til jer? Eller har du i klubben, så, så du kan bruge nogen for, for nej, at Det er lidt spørg. forskelligt. Øh, jeg synes, det er lidt svært at finde sparring i, i den her klasse, jeg er i. Ja. Men øh, jeg prøver for eksempel Herlev. Øh, dem den prøver at spare med Gustav ja. Og så er der også, øh, hvad hedder det nu? Oscar. Oscar, og, ja. ja. ja den prøver jeg at spare med. Og så der var også en periode, der var lige et par gange, hvor jeg sparer med Amra også. Ja og ellers så sparer jeg også med Mathias nogle gange. Ja. Jeg, der har jeg et par gange med. Okay. Og så er der også Emil Kott. Emil Kott, ja. ja. Du så jeg, prøver, jeg tager bare det sparring, jeg kan få. Der, der er mulighed for. Ja. Hvad med sådan med at, at, hive nogen ind for udlandet, eller tage en tur til Sverige, eller er der ja, tale om det? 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 prøver vi på. Der var inde i Sverige, men ja, han han er småskadet nu, så okay. han har sagt, at han ikke kunne spare sig, så jeg har ikke rigtig fået sparet med ham. Men den øh, dengang jeg var ude hos Kessler, jeg er selv træner hos Kessler, ja. der der sparer, en, sparer, vi en del med dem fra Sverige. Okay. Du, der var han, var han ikke skrevet, og så videre. Ja. Okay, så, så, der er nogle forskellige typer størrelser. Du er højre fodbold, så kan ja, du er softball, ja, lige ja. præcis. Øh, så det gør også, at der er nogle forskellige hvad kan man sige, størrelser at tage Mathias er lidt lavere og tættere, men mm. man kan også give dig noget, noget god modstand. Det tænker, når jeg sådan tænker tilbage på, hvor de modstander du har haft, så er du også... Jeg mener, du har været den højeste stort til hver gang, ikke? Nej, det har jeg faktisk ikke. Ja, jo, det er faktisk de, fleste gange udover en gang mod Med, Torbjørn. Mod Torbjørn, ja. ja. som er lidt højere end dig. Ja. ja det er rigtigt. Fordi, at, jeg skulle også sige, fordi dem, du har mødt i 4, 5, 6 og 7, som jeg lige husker dem i hvert fald, de har, været meget tæt. Lidt, har været lavere og mere tætte, end ja. de har været på din højde, og det har du så også gjort, du har haft noget rækkevidde på dem. Ja, øh, men jeg føler, at de har faktisk været meget tæt på min højde, så har okay. ikke var så stor forskel. Nej. Jeg tror faktisk, min anden, min anden kamp og min øh, fjerde kamp, der var, der var de en, øh, en 83, tror jeg. Ja, okay. Så der var lige 10 centimeter ja, ja, det giver stadig noget at have den her. Du har også stadig noget rækkevidde, du har lange arme ja. øh, og kunne det selvfølgelig. Øhm, du begynder sådan stille og roligt, hvad kan man sige? Du har jo en stil, der lægger pres på, men alligevel så har du ikke rigtig fundet vejen helt til at stoppe nogle af de modstandere før. Jeg tror, det er i femte kamp, og i den sidste kamp, ja. der stopper du de modstandere er det noget, I sådan har gået og arbejdet på, ligesom at prøve at finde de her huller, der gør, at du kan få sat det op, eller ligesom sætte dødstød ind og sige, nu er det nu, jeg ligesom skal prøve at, at slutte kampen, og måske få en, en nemmere kamp ved at vælge at skrue alle omgang? Det er sjove er, øh, i amatør har jeg fem, jeg har stoppet fem af mine otte mo ja. modstandere, og jeg, min stil, jeg har aldrig gået efter at stoppe mine modstandere, jeg har bare... Det er koppet, ind op... som det pres, du har lagt. Ja, ja, det kommer af sig selv. Også, og det er det samme i, i Der har jeg ikke fokuseret på at slå nogen ud det kommer, når det kommer. Jeg ja, er så længe, at jeg passer på mig selv og bokser, som jeg skal gøre. Vind runderne. Et skridt ad gangen. En runde ad gangen. Og så hvis kæven kommer, så kommer det. Så kommer den altså selv. Så... Ja. Det er meget disciplineret. Der er mange, der godt lidt kan miste... Fokuset. Fokuset i takt med, at de ser modstanderne der er rystet, eller er på, på hælene hele tiden, at man, at man prøver at gå ind for dødstød, ikke? Ja. Øhm, er det noget, I taler meget om? Det der med, at du skal holde, ikke holde igen, men, men... Men sørg for at have fokus på, at der er et mål, og det er at vinde. Og det behøver ikke nødvendigvis være svært at stoppe om. Ja, ja, vi snakker om det, Osama siger tit til mig. Bare boks, som vi har aftalt. Boks, som vi snakker om, gør det godt. Og så hvis du ser mulighed for, at du kan slå dem ud, så gør det. Hvis der ikke er mulighed for det, så bliver du bare ved med boks Okay. Det, det er jo et eller andet sted en... en, en, en meget fedt at få at vide, fordi når man sidder og ser udefra som, som fan, som jeg jo nok er, i dag, eller hvad man skal sige, eller den rolle, jeg har, når jeg er ude og se shows og live, så kan det jo på nogen måde godt ligne, fordi du har den stil, du har, at du lidt går efter at presse den anden tilbage for at, bare stoppe ham så hurtigt som ja. muligt, ikke? fordi du har en meget aggressiv stil. Øhm, så det er meget fedt at høre, at, at tankemæssigt, så er du faktisk et andet sted, selvom at der er det store pres. Jeg, er, jeg føler selv, at jeg er mere defensiv bokser, end jeg er en offensiv bokser. Okay. Jeg føler, det er ja. lidt sjovt at høre, når, man så, når, man, når jeg sidder og ser dig udefra, for der kan jeg godt have en følelse af, eller det er i hvert fald det billede, jeg har. Øh, nu har jeg ikke siddet næste uddannelse i en kampe, men der føler jeg lidt også, at du, du, du lægger stort pres på. Men det kan også godt være din, din udstråling, fordi du, når du træder ind i rummet, så virker du som om at du ejer det hele. Ja. Og det må man også gerne gøre, yeah. det er det, man er der for. Man er der for at vise, at du er den bedste. Så, så det kan jeg jo et eller andet sted faktisk godt lide. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Men man går jo ind, fordi man ved, hvad man kan. Ja. Og hvis man, ikke ved, hvis man ikke stoler på sig selv, så, dermed, så er, man, det, så er man det forkerte sted. Enig. Så ja. man, skal kunne, man skal kunne stole på sig selv og føle, at man er den bedste inde i rummet, ja. når det er. Men efter det, så skal man selvfølgelig være... Selvfølgelig, man skal være humble nede på jorden. Ikke føle den for meget. Nej, det kan du godt følge i. Og det bringer mig måske lidt til et spørgsmål. Øh, hvad hedder det? eller en, en tangelig gang, fordi der er mange, der snakker om det her med, at, at man bygger øh, bokser op, og de får lidt nogle journeymans, nogle øh, lidt lette modstandere til at starte med. Det synes jeg jo ikke, at kampen mod Torbjørn var. Nu har jeg ikke set de første to mm. fra Tyskland, men nogle af dem, du har mødt i de fire, femte, 6 kampe, har måske ikke været dem med de bedste rek rekordlister. Jeg føler, at øh, det eneste sådan journeyman, jeg har fået sådan lidt nemme kampe, det var min femte, 6. og syvende kamp. Ja. Så min allerede for første kamp, det var en hård Det var en hård modstander. Og anden kamp var også en hård modstander. Ja. Og så var der Torben, han, han kæmpede også virkelig godt. Respekt til ham. Ja, helt klart. Og, og, så min fjerde kamp, der mod ham, der i Rakel øh, Ja, som, som har slået ham øh, fra, øh, fra TK. Ja. ja lige præcis. Jeg ja. kan huske, hvad han hedder lige nu. Ja. Du, så, ja. Så det var nogle så, så så det har første, været gode modstandere de første par kampe ja, faktisk. men i første fire kampe, ja. der, der var modstand ja. i det. Og så lige i tre kampe, der fik jeg lige lov til at slappe. Ikke slappe af lidt, men du har arbejdet Men stadigvæk for at bygge noget erfaring op, lige og præcis. nogle flere runder og sådan nogle ting. Og det, og det er jo også det, man snakker meget om. Det er også for at få erfaring. Øh, og det er jo det, det er sådan lidt enten eller. Altså, ja. at man, man får nogle modstandere, og der er nogle journeymen derude, det er der ingen tvivl om. Men ja, de, ja. de er jo selvfølgelig også med til at sørge for, at, at der er nogen, man kan, man kan bytte sig igennem og bytte sig op på, for man får noget med erfaring. Øhm, nu har jeg skrevet den her nye kontrakt, og tillykke med den forresten. Jo, den, nu så jeg, at du har, du har skrevet en, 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 længere kontrakt med Bettina. Øhm, ja, du kan jo sikkert ikke dele så meget om, men jeg tænker, at der er en plan, der er et mål, der er, en, der er noget fokus med det her. Det er nok også der, hvor du får en, en, en stærk modstander nu her mm. i næste kamp. Kan du, kan du fortælle lidt om, hvad, hvad din drøm er, eller hvad jeres tanker går på, hvad, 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 du gerne vil sådan inden for de næste par kampe? Jeg har altid haft min drøm siden siden jeg startede, det er at blive verdensmester. Det har altid været mit fokus. Så Der er så altså flere muligheder, der er flere forskellige billeder, ja. så der er jo, der... Ja, men Derne vi... er jo stadigvæk lidt... sådan lidt bred. Ja. Men mit fokus har bare altid, at jeg skal bare blive verdensmester. Okay. Om det er WC, WA, WBO. Ja, ja, jeg, jeg skal det. bare ja. blive verdensmester. Okay. Og det er det mål, jeg har. Okay. Det er det, jeg sigter efter. Det er det, jeg går efter. Det er det. Når jeg så træner, så har jeg altid det, den tanke i mit hoved, om det er det, jeg skal nå. Så og det tænker jeg, det er det, Bettina har været med til at indfri, det er det, I har så har snakket ja. om, at det er det, der er målet for, hvad det er, du skal med. Og så bliver der vel, forestillet mig, så er der lagt en plan hvor mange kampe du nu skal have over den næste års tid, eller to år, eller hvor lang tid, den her kontrakt ja, ja. nu varer. For at ligesom, for du kan bygge op til at begynde at komme ind på randen næste Fordi når jeg sidder og søger på det nu, nu er det så kun box record, jeg går ind og finder på lige nu. Der ja. ligger der nummer 164 i verden i Cruiserweight. Ja. Det er alligevel ret højt, hvis man tænker på, ja, at, at du, jeg. kun har, øh, du kun har syv kampe nu, og snart otte. Ja. Øhm, hvad hedder det, så, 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 er det jo egentlig en ret god placering at være, øh, at være så højt på ranglisten i så unge alder med så få kampe. Holder du selv sådan lidt øje med, hvem der er, eller nogle navne, der ligger sådan længere op på ranglisten, som kunne være, kunne være gode navne at møde, som måske også står på papiret bedre, men som kunne gøre, at du kunne eller hvad kan man sige, springe op på ranglisterne? Mm, jeg har faktisk ikke kigget så meget på det. Jeg er lidt så fokuseret bare altid bare på træning bare for at blive bedre. Ja. Jeg træner hele tiden. Det er, det er en sådan. Jeg har boksning i mit hoved hver dag. Okay. Træning hver dag. Hvad kan jeg gøre bedre? Jeg så og, og ser YouTube hele tiden <laughs> og ser kampe ja. derudaf. Så det er bare sådan min hjerne den, den, tænk, den, den tænker tænker på hvad du skal gøre og ja. hvordan du kan udvikle ja. Og så tager jeg det til når jeg får en kamp så er det der jeg tænker okay hvad kan du hvilken retning skal vi ja. træne Ej, det er. Inden vi begynder at dreje ind på det, som, som, hvad kan man sige, som ligger lige foran dig her den 12. oktober, så var jeg lidt nysgerrig på, fordi du, vi snakker snart i starten om, at du er maskinmesterlev, at du er noget uddannelse nu. Ja. Hvordan får du alt det til at sammen være professionel og så er stadig passe din uddannelse? Ja, det... Fordi jeg ved, jeg ved, det kræver rigtig meget også at være, være elev og være i gang og skulle lave lektier og aflevere opgaver og være på arbejde og de her ting. Hvordan hænger det sammen? det, det var faktisk meget hårdt. Ja. jeg har godt mærke meget stor pres på, på det, seneste, det seneste, et år, halvår. Okay. Der har virkelig været pres på, ikke? Og det, er okay. det har ikke gået så godt, som man forventer. Og jeg bliver nødt til at tage et semester om og så videre. Okay. Men, men, det er fint nok. Ja. Jeg gør det, jeg elsker, og det er bøjsning. Ja. Skole kan man altid føle, at man altid kan tage. Ja. Men kampspor kan man ikke det har en tid, det har en tidsfrist. Yeah. Ja. Du, du når din prime på et tidspunkt og, og efter det så begynder man bare at gå noget af, og så kan kroppen ikke mere, men mm. men jeg tænker skole og så sådan mere at lære. Men, men lige nu er du stadig i gang med yeah, det. Ja, ja, okay. Men ja, men jeg, jeg jeg nu har holdt den lidt lidt tilbage, sådan så jeg kan fokusere lidt mere på på på, på, på træning, på, på, træning. Ja. Hvordan er hvordan er så? Du træner morgen og aften, to dage om dagen, yeah. fem dage om ugen eller? Da, nogle gange så træner jeg kun en gang om dagen, og så okay. nogle gange så kan det være, at jeg træner to gange, hvis jeg træner sammen med et ja. Øh, styrketræning. Okay. Så træner for eksempel om morgenen med ham, så, så løber jeg senere, om, senere på dagen. Ja. Og så okay. træner, og, og, så det er lidt forskelligt. Men jeg tænker, at der bliver lagt en skarp plan, fordi lige nu, der står der jo en kamp foran, og det er jo om, øh, ja, hvad det bliver, det bliver små halvanden, halvanden måned, må det blive, ikke? Øh, 12. oktober, en måned, må det blive, vi har ja, den 12. Det, lige om lidt, tror jeg, det er i morgen. Øhm, så ja, det, var, det er fire, fire og en halv uge, der må være til, ja. til kamp Så er planen vel allerede lagt nu Der er vel lagt en skarp plan for, hvad du skal Hvornår du sparer, og hvornår du skal en ene og det andet ja. Og næsten til at sige, hvornår du skal, skal gå i seng og sove for ja, <laughs> øhm, Hvad er det for en kamp, der venter dig den 12. oktober? Hvad er det for en modstander, du skal møde nu? Øh, jeg skal møde en ubesaget modstander, der er 4-0 øh, Han har slået sin modstander ud Alle fire modstander og han virker til at være virkelig stærk, ja. uh, måske ikke lige så hurtigt, men uh, han Man har powerful. ja med med powerful ja. uh, slag. Og han er kun 26, så du, din, du er sin også en ung alder. Okay. Og, jeg, og jeg regner med, jeg har sat de tankerne, at det kommer til at blive en hård kamp, fordi som jeg selv er, jeg er og har den tanke, jeg skal ikke tabe. Så har jeg tænkt også, at han har den tanke 100 Selvfølgelig. Så jeg skal ikke, så det giver mig bare mere motivation til at jeg skal træne hårdere, ja. fordi det kommer til at blive en hård kamp. Ja. Er der så en, er så en tilgang til det i forhold til, at nu når han har det her på CV'et, men han har stoppet alle 80 modstandere, han har noget power i hænderne, arbejder du mere, på mere bevægelighed, så der være, skal du være hurtig på fødderne? Jeg tænker ikke, at han sidder og ser med på, på dansk, får det oversat. Så jeg tænker ikke, at han når ligesom at få noget ud af at, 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 at røbe noget, eller fortælle noget om, hvordan, hvad er tilgangen lige nu i forhold til træningen? det vigtigste er, at, jeg passer på mig selv ind i ringen. Jeg skal ikke komme ind i hans vi jeg skal ikke bokse, om han vil. Så jeg skal få ham efter min plan. Få ham gør, få lidt ligesom, ej, ligesom, øh, for at gøre ham lidt træt. Fordi jeg regner, jeg ved ikke, jeg har ikke, jeg har ikke kørt eller set, hvor, hvornår han har slået sin modstand ud. Nej. Men jeg går ud fra, at han måske har slået ud i de første par runder. Ja. Så jeg tænker ikke, at han kan holde de så gangen, du, tænker lidt det her med, at nu, længere tid du er frem til at gå, nu træner bliver han, ja. og det kan du udnytte til ja. fordel. Ja. ja, så kan jeg løbe, hvis den løbe pludselig, så kan, jeg, kan det være, at jeg slår ham ud, eller et ja. okay. stopper ham et, ja, ja, ja. på en mærkelig måde. Ikke? Ja. Men hvad, hvad altså, når, man går op, når man siger ja til sådan en kamp, så er det jo også lidt at sætte, øh, som du selv siger, der har været nogle journeymen i de sidste par kampe, som, som har været med til at bygge op og gøre dig stærkere og ja. bedre, og udvikle dig som bokser. Nu, øh, nu er det her lidt sådan en faldkamp på en eller anden måde, fordi han også er udbesaget. Ja. der er jo en anden, der fra med nederlaget. Ja, ja. Øhm, og vi snakker mentalitet før og sådan nogle ting. Er der, er, er, går der noget andet gennem dit hoved? Har du følt dig et, et andet pres på dig nu, end der har været tidligere? Fordi nu er det et af det, der har været alvor før. Fordi den næste kamp er altid den vigtigste kamp. Men den, ja. her, den, den, har lidt mere på et eller andet sted. Betyder lidt der, mere for din der, karriere, ikke? Ja, der er lidt mere, fordi vi begge to er ubesaget. Ja. Så ja, det er bare sådan, der er nogen, der kommer til at miste et eller andet. Ja. Og det er bare, hvem kommer på toppen. Så for min vedkommende, så Kommer jeg kommer altså ikke i den fuldgørelse. Jeg kommer ikke til at holde tilbage på nogle på nogen punkter. Hvad siger din far og din bror til det her? Nu har de været med dig sådan helt fra start af, og, og, og ikke været helt glade for det. I hvert fald din far, og, men mm. din bror har støttet dig og sådan nogle ting, og I har et, et, et særligt forhold. Hvad, hvad betyder det nu, at du står på det sådan ikke en stille vej, for det skal jo ikke definere dig, om, om det bliver en sejr eller en nederlag. Selvfølgelig tror vi bliver ja. to på det, det er der ingen tvivl om, men... Men det skal jo ikke definere, hvem du er, men jeg forestiller mig, at I snakker også om det. Der går nogle tanker i dem hovedet, og, og, og man nu vil skrive op til den her. Det er en stor kamp, ikke? Ja, ja indtil videre har jeg ikke snakket med min far om min modstander. Jeg, okay. jeg, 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 føler, at jeg kan ikke lige at snakke, fortælle min far om min modstander. Okay, ja, fordi, ja. fordi, han har en anden tankegang. Han, han har det lidt, lidt hårde, hårdere, tankegang med, ja. at du, du, skal gøre, nu han siger, at du skal gøre det her, det her, det her. Du, okay. du skal bare du, passe på dig selv, vokse ordentligt, jeg ved ikke Ali, han, han forstår det mere, fordi han er selv at bokser, han ved selv, hvordan det er. Og han har selv mødt nogle hårde modstandere i om sin tid. Så, så, snakker han med mig, og han siger til mig, hvad jeg kan gøre bedre på nogle punkter, og så frem og tilbage. Du ved, han forstår, hvordan boksning er mere, end hvad min far gør, ikke? Ja. Selvom min far, han virkelig elsker Og også har kampsport og, ja, opvindere. og, han, og han, ja. Elsker, og han elsker boksning. Han ser hele tiden på... Øh, han ser altid de gamle kampe med Mohammed okay. Ali og Joshua Foreman okay. og, og Fraser. Han elsker dem. Ja, den her boksning var, var smukt at se ja. ikke det er det nu med dig, men, men der har også været en periode, hvor der var mange boksere, der ikke har levet op til den, den store, ja. store tid, der var engang. Ja, ja det, det, var det. det er Det er lidt svært at sammenligne øh, den nye boksning med det gamle dags. Ja. Det gamle dags, det var bare sådan, de, var, de havde den der fejderhjert. Helt klart. Der var flere, der havde den fighter end der er nu, ja. men man skal ikke tage noget for de bokser, der går op på bokser. Nej, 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 slet, slet, ikke, slet ikke, jeg, til tror, dem, bare, jeg tror bare, det er, en, det er blevet en anden ting, ikke? Ja, boxning har ændret sig, stilen har ændret sig, ja. men så stadigvæk respekt til dem, og for at de går op for, de, ris de uh, risikerer deres uh, helbred. Det, det, gør, det gør vi alle sammen, at ja. træde ind og stille os på en scene, for faktisk at kæmpe foran et publikum, og, øh, og et eller andet sted, ja. levere underholdning. Ja, det for det er jo lidt også det, vi gør, det gør. selvom at vi også går ind for vores egen skyld, ikke? Ja, ja. Øhm, når nu vi når til den, når nu vi når til den 12, kan du ikke prøve sådan, nu har du været der, nu har der været der en del gange, og du er vant til, til arenaen og, og øh, noget, som jeg egentlig ikke har snakket med nogen om før, som jeg måske godt kunne være lidt nysgerrig på. Hvordan ser sådan selve dagen ud? Du var en dagen før, om fredagen, der var ind, der står i ansigt til ansigt for første ja. gang. Så når vi til lørdag, at det er om aftenen, du bokser. Hvordan, øh, hvordan ser dit, hvordan øh, ser dit, din dag ud? Er den sådan planlagt, eller tager du sådan lidt stille ja. roligt og roligt, og, spiser, og gør det klar, eller hvordan ser det ud? Min dag er meget kedelig den kampen. Okay. Så jeg står op, når jeg står op, sover, sover ud, ja. får masser masse energi, øh, står op, spiser, spiser lidt, drikker masser af væske, og så videre. Øh, så hen før, før jeg tager ud hjemmefra, omkring 3-4 tiden, så spiser jeg lige et godt måltid, og så tager jeg over til røglejene, og så, så, jeg bare, så trækker jeg bare mere væske og så videre. Okay. Op, til, op til, jeg skal op og kæmpe, ikke? Ja. Hvordan er sådan hele rutinen i, at du har både din bror med, du har idrids med hjørnet, du har sammen med hjørnet, ja. og du har også haft Robert, det ja, du Robert også der sidst, også. har du stadig Robert med ja, Så du har fire mand i, i locker -room, ja. der er med på dit team. Deler de sig sådan ind, eller er der nogen, der har nogle særlige pladser, der ligesom gør for ligesom at gøre dig klar til det her? Fordi der er også et mindset, der, det, der bliver bygget op til, nu det nu lige inden du går ind. Jeg føler, at de prøver at snakke til mig lidt forskelligt, men, okay. men jeg føler selv, at jeg har, jeg har mindsetet, når det, når det kommer til kampen, når, jeg er der. Når, når ja. er der. Det, okay. Så jeg føler, jeg føler ikke rigtig at jeg har brug for den, for den snak og så videre, men, men det er, altid, godt, ja. at du, de snakker til mig og prøver at... Og køre dig ja, selv af, for ja. det er også det, der man og om, det der med ikke at bruge energien for tidligt, ikke? Man skal helst ja. gennem til man står derinde, så er det Ja. ja. Så jeg føler, det går, det er meget, det går meget på, min, hvordan jeg vil have det. Hvordan? Hvor meget varmer du op inden sådan en kamp? Hvor, meget, hvor lang tid bruger I på at køre i puder, køre i øh, hvad, hvad, laver I når, I, når I står ude i locker room, inden det er ved Jeg varmer selv op i starten. Jeg ja. Både ledende, får lidt pulsen op og så videre. bokser lidt. Så når jeg får handskerne på, så slår vi lidt øh, plet. Et par gange. Du ved, bare lige et par slag, og så slapper af slap lidt. Af, ja. Og så slå igen, slapper okay. af og så sagde det det. Okay. Så bare lige for at fin pus, ja. Bare for at se, om man er 100% klar. Ikke? Og du er der om, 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 om timing, yeah. og det er det, lige sidder, og du er løs nok, yeah. og hurtigt på hænderne og de her ting. Hvis du sådan lige tænker tilbage, sådan til lige inden, at du går ud og går ind igennem det her tæppe, der er roller inden du går ind til, til, til ringen. Hvad er det så, øh... vi når den 12. oktober? Det er fight night, du er på, du er gjort dig klar, du har varmet op ude af omklædningsrummet, nu skal du tage dig ind i ringen. Hvad er det, det publikum, der sidder i den her arena den 12. oktober? Hvad er det, de kan forvente, når du træder ind? De kan forvente en rigtig fed kamp. En spændende kamp, der er eksplosiv. Men den kan gå begge veje. Man ved ikke, hvad der sker. Altid. Man, skal al man, skal, man skal altid kigge, på, kigge med i, uh, i kampene. Fordi et sekund kan vende kampen helt om. Så jeg siger til jer, følg med. Se, kig rigtig godt. For lige pludselig, så sker der et eller andet. Så et eller andet. Yeah. Fedt, Hamza. Det er, det, er, jeg, jeg, glæder mig helt vildt. Og, øh, og jeg tænker også lige, at nu har jeg jo nævnt datoen rigtig mange gange, men der er en ting, jeg ikke har nævnt, fordi et er, vi kan komme ud, så alle sammen fylder Rollerina op, kommer ud og se der live boxe. Men der vil også være nogle af jer, der sidder derhjemme i stuerne, som jo selvfølgelig har mulighed for at komme ud og se det. Og der er det jo så, så fantastisk, at det er muligt at gå ind på Pluto TV, Pluto TV Sport. Jeg mener, at det starter 2045. Og øh, der kan jeg altså se med helt gratis. I den enten går ind på, der, på Smart TV og download appen, eller gør det på jeres telefoner. Og øh, der er det altså bare øh, at gå ind. Man behøver sikkert oprette bruger. Man går bare ind på platformen, trykker på Pluto TV Sport, og så er ham Hamza Hussein i ringen. Det er der også masser masse andre, der er. Jeg ved, sammen med Futsi og Oliver Saren, øh, en heavyweight op for Nordjylland, mener jeg, yeah. og for Aalborg. Øh, Lindholm Boxing, tror jeg, gør det by under, eller ikke gør det by, men, men kæmper for, for Danish Fine og en masse andre. Så øh, hvis I vil se fed boxing, så er det altså den, øh, så er det altså den 12. oktober. Det er Royal Arena, og det er Hamza Hussein, der går ind og, øh, og står og vise, at du er fortsat ubesejret, og du er på vej frem, ikke bare i Danmark, men i verden, ja. og, øh, og går efter den her plan. Hamza, det har været en... Øh, det har været en kæmpe fornøjelse. Nu har jeg fået lov til at se rigtig mange andre live, for det har været fedt at få dig ind i studiet. Vi har jo ikke mødt hinanden, vi har ikke snakket sammen ja. før. Og det er jo altid sådan lidt spændende. Nogle af dem, jeg har haft derinde, dem har jeg jo en eller anden form for relation til i forvejen. Øh, nu har jeg kun haft den relation til dig, jeg har set dig bokse. Det har også været en fantastisk oplevelse. Øh, men det har været fedt at høre lidt omkring øh, dig og starten på det, og hvad mindsetet. Jeg tror, jeg har været lidt nysgerrig på det her mindset, fordi at jeg, når man møder nogle mennesker og ser dem på afstand, så får man en eller anden idé om, hvordan de er, eller hvordan deres personlighed er. Ja. Personlighed er. Man ser lidt, at du har en udstråling, der er fandme i vold, og du går til det som om, at der er ikke nogen andre, at der, der er ikke nogen, der kan stoppe dig den her yeah. Og det kan jeg godt lide. Jeg, jeg kan også på nogle gange om sundt det, fordi den føler jeg ikke altid selv, jeg har formået at kunne finde i min egen karriere, da jeg var aktiv. Øhm, så det er fedt at høre nogle af dine tanker, nogle af dine følelser, om hvad man skal kalde det det. Øh, og så også dit forhold med, med, med din far og din bror. Det, det synes jeg er imponerende, og det er, det, det er fedt at følge med i. Og, øh, og jeg vil stå hal, alt held og lykke den 12. Jeg glæder mig til at komme ud og se når jeg skal ud og se en live. Yes. Det, det er der ingen tvivl om. Så, så tak fordi du at komme ind i dag Selv og tak. fortælle din historie og delt den med alle dem, der er derude. Og så er der et andet end at sige tak til alle jer, der har lyttet med i dag i podcasten eller set med på YouTube. Det jeg håber at I har fået et større indblik i, hvem Hamza Hussein er, hans karriere og hvad det er, der venter jer, når I tuner ind på Pluto TV Sport den 12. oktober. Det bliver i hvert fald en røvfed aften, og jeg glæder mig helt meget til den. Så tak for det. Vi ses.